Hej alle sammen. I dag så vil jeg gerne lige vise noget, og det er, at jeg har fået en ny trøje. Det er den her, men det er en FCK-trøje, så det kan godt være i Brøndby-fans. Men jeg vil stadigvæk gerne vise den. No. Jeg fik den i dag fra min fødselsdag på grund af dem, som der havde den, de havde ikke fået den på det tidspunkt.